Jeg hedder Jesper Kelsen, jeg er politisk ordfører for Socialdemokratiet i Aarhus. Det er festuge, og vi er taget ud, fordi at man igen i år har testet, hvad det gør ved byen at lukke Frederiks Allé her. Et sted, som vi i Socialdemokratiet jo gerne vil lukke permanent, og også har fået besluttet i den nye mobilitetsplan. Men hvad synes folk egentlig om, at der er lukket her, og at man kan hygge sig lige pludselig midt i byen uden biler? Det skal vi ud og finde ud af. Kom med. Altså med mindre der selvfølgelig, vejen bliver brugt til vildt meget, så synes jeg det er ret hyggeligt, at man bare kan gå her. Sådan, ja. Jamen, ideen med, at man har en stor fællespark, den synes jeg sådan set er ganske fin. Jeg håber så bare, at man finder en løsning rent trafikalt. Jeg tænker, at nu er jeg jo journalist og laver radio for P5, og når jeg har spurgt folk, hvad de synes om festugen, så vil jeg sige, så er det noget af det første, de har sagt. Det er jo helt vildt, der er spærret af, og man bare kan gå her. Så det har betydet noget for folk. Jamen det synes jeg bare, luk noget mere. Luk den hele vejen ud til Arl Jensens Plads, det er en god idé. Luk noget mere. Men hvad så med alle bilerne? Hvordan skal folk komme rundt? Det er jo det, som mange af modstanderne de er bekymret omkring. Jamen jeg har selv 2 biler, og jeg er vild med, at I presser os til, at vi skal gå. Det er mega fedt. Der er nogle voksne, der skal tage nogle beslutninger, og så skal vi regulere os og indordne os efter den slags. Altså jeg synes egentlig, det er en rigtig god idé. Jeg tror, det vil være godt for byen, men jeg håber, der er tænkt rigtig godt over, hvordan man så omlægger trafikken, fordi jeg synes, det var en helt katastrofe nede ved Vesterbro Torv, og der er stadigvæk brug for at kunne være trafik inde i byen, men lige præcis det her, det tror jeg faktisk, det bliver rigtig godt. Så har jeg lidt dårlig nyhed til dig. Vi kommer til at lukke Vesterbro Torv, men vi kommer også til at lukke her. Men altså vores idé, det er jo, at vi gerne vil have færre biler i byen, og en bedre offentlig transport, og flere, der cykler osv. Hvordan tænker du om det, og hvordan kommer du selv rundt? Altså, nu vi kommer ned på min ladecykel. Altså det med offentlig transport, det er jo fint nok, men jeg synes, det skal være billigere. Jeg synes, det lyder rigtig fantastisk, fordi folk de kommer ned i tempo, og det gør noget rigtig godt for miljøet, at der er nogle områder, hvor der er ro. Hvad tænker du med bilerne? Ja, jeg kan ikke finde på at køre i bil ind til Aarhus mere. Der vil jeg tage enten rutebilen eller toget. Alt det der med parkering og alt det der, det gider jeg simpelthen ikke her i Aarhus. Så er det vist tid til at gøre status, og der er ikke nogen tvivl om, at alle, som i alle vi møder her, synes, at det er en fantastisk idé, at man har muligheden for at være i byen, uden at man omgives af alarmende trafik hele tiden. Vores filosofi fra Socialdemokratiet, den er ret klar. Det er, at man skal kunne komme til Aarhus, uanset hvem man er, også i bil. Det er ikke sikkert, at man skal komme fra kantsten til kantsten altid, men lige her, hvor vi står, der ønsker vi, at i fremtiden, der skal der være en grøn park, som skal opkaldes efter Thorkild Simonsen. Det fik vi med i vores mobilitetsplan, og det vil vi kæmpe for kommer til at ske hurtigst muligt. Tak fordi, at I så med.